i Superligaen og en enkelt kamp i pokalen. Og jeg fik lige en portage fra dig, Frederiksen, det ved jeg, og det er altså noget, I kan se onside efter det her topopgør. Altså 3-3 i parken mellem FC København og AGF, og det betyder jo... aggressiv. Jeg har snakket med Niels Frederiksen inden kampen, og han sagde altså, at Brøndby skulle prøve at spille på deres styrker, altså ud at løbe med FCM. Og noget med at stille sig ned og kun leve på omstillingerne, så man gør det til en løbekamp, så at sige. Det er normalt ikke det, man helst vil mod FC Midtjylland. Nej, men hvorfor vil Brøndby det? Det er jo ikke klage over, at der er store problemer i forhold til skader og karantæner. Nej, det er jo heller ikke nogen tilfældighed. De begge starter med samme spillere som i sidste runde. Også et udtryk for, at man søger den der stabilitet. Jeg bliver tilbage til Marvin Sveve, der ikke havde en god kamp i efteråret. Det er omvendt opgørelser. Det var sidste år. Skruer på frispark der. Fugles med indlægget. Paulinho. Bagerste område. Godt ned af. Det tager sig noget tid. Vi har jo hørt om det der med, det, at 80% af tiden går jo med af det tekniske. Ikke? At man lige får den drejet derhen, hvor det er fod på bold, og så ser vi resultatet. Så det er noget teknisk meget ofte, som tager tiden. Det er ikke, fordi de ikke kan finde ud af at tage en beslutning. Vi får at vide, at to 1 minut og 50 sekunder at få tjekket den her situation med offside. Vi kunne se det efter 10 sekunder. Nærmest. Store problemer. Hedlund, og han redder den igen. Jesper Hansen i et katastrofalt første aktion fra ham. Mange svæbe. Nu har vi fået en assist der. Tyskeren lægger en godt af der, Hedlund. Paulinho på plads. Superbold for Radosevic. Sideskiftet. Ja. Ja, de er jo advaret nu, FC Midtjylland, ikke? Og det vil de Brøndby vise, hvordan man kommer ned bag ved deres i øvrigt rigtig, rigtig stærke forsvar. Han er vågen derinde, hun ikke kan. Men han er en erfaren målmand, så han ved godt, hvor man skal lukke af. Niels Frederiksen her, der ikke har det specielt godt mod FC Midtjylland, når vi... Og Løde drejer. Løde prikker den videre, hun ikke kan. Han har spillet fint her. FC Midtjylland, Paulinho med indlægget. Han laver frisk. Klar med Dian også. Hey. Det var det sidste år. En høj pres fra hjemmeholdet. Så der få etableret noget spil her, Brøndby. Kommer presset. Skubber holdet frem. Ikke på billedet lige nu, men Brøndby står højt nu også. Kæmpe bagrum selvfølgelig løber ned i. Spiller med risiko begge mandskaber. Lægger forsvarskæden højt. Igen den lange aflevering mod Paulinho.
Ja, god bold her. Paulinho. Han får ikke en god førsteberøring. Anders Dreyer. Ja, den skal han ramme lidt mere rent, ikke? Måske også lidt hårdere, Bjørn, men altså ikke et godt angreb. Igen med Ure, som tager det her løb. Høj, høj hastighed. Godt indlæg til Hedlund, der lægger af. Jesper Lindstrøm i deres spil, Brøndby, rent offensivt. Nej, men stadigvæk så bevæger han sig jo meget. Ikke mindst når Brøndby... men det er rigtigt, han har ikke haft så meget fat i den. Men selvom der er nogle tekniske fejl, det må vi også sige her efter 23 minutters tid. Så er der så meget, taktisk finesse i det her. Altså det gør det. Vi tager også kampen her stående i kommenteringen. Det vi rejser os op, ikke? Fordi der er mange ting at holde øje med, ikke? Og det... Sikker sidste skanse dernede. Godt arbejde her, Evander. Kan juste. FC Midtjylland, der har holdt nullet i deres to seneste kampe. Og Brøndby, der i deres fire seneste kampe kun har lukket to mål ind. Så defensivt har det set godt ud hos begge mandskaber i 2021. Jesper Hansen. Igen Brøndby her kommer de længere frem og lægger trykket på. Vi kan så se her, at de har brugt mest FC Midtjylland, men der er god bold fra Kabate Dreyer. Paulinho kommer med udvendig. Evander spiller landsbanden her. Paulinho. Vi afviser måske afslutning. Det er fantastisk spark med højbenet. Stille og roligt. Spil her af FC Midtjylland, Paulinho med indlægget, men på plads også Maxø. Vi så, det var tæt på at give en scoring, jo. Større chance. Med Hedlund i starten af kampen. Virkelig en interessant kamp i kampen. Maxø og Kaba. Nærmest 4 meter løber rundt der og kæmper. Hermansson der. Hvis bolden bliver spillet det ene eller det andet sted hen, så kan du se, så kommer presset med det samme. Paulinho op på Mensa. Og godt ind imellem at slippe fri. Rigtig god bold her. Det bliver også spændende at følge. Tidlig indlæg. På plads derinde. En anden ned. Og det her, det er jo selvfølgelig en vigtig detalje, at der er spillere, der kan drible, der har X-faktor. Pione Sisto gør det igen, kommer fri, og så kan en chance opstå. Før var det Mensa og Lindstrøm. Ja. Får et ved, måske, Unierka. Ja, på venstre ankel, ikke, tror jeg. Er vi i gang igen? Paulinho. Ja, 2 minutter på VAR og 1,5 minut på. Onyekas skade. Ja, også en god kamp. Det er så ikke 4 minutter, 3 den. Så prøver vi noget nyt. på bolden. Og det ligger jo lidt i deres spillestil også. Forflyttet bolden rundt, forflyttet modstander, og så slå den dybe aflevering. Og det er en dybe aflevering, der kommer der. Han kan ikke nå ind til den kugle. Kevin Mensa!
Får ikke rigtig vendt rundt, og så løber det ud i ingenting. Og bliver et målspark til MBM, så er vi altså lægger sig 4 point foran Midtjylland. Ikke mindst også yderligere afstand til AGF og FC København, der spillede uafgjort tidligere. Ja, jeg tror også FCK og AGF håber på en uafgjort her. Jeg tror bare, vi får mål i anden halvleg. En chance, han har i hvert fald haft indtil videre i kampen. Det er på scoringer. Ja, altså måske lidt mere direkte fra kant til afslutning på sidste tredjedel. Der kommer lidt mere. En flad bold på sin første, sit første løb. Spil her mellem Sifdor og Paulinho, finder hinanden rigtig fint til aften. Indlæg Alex har tosset, Anders Dreyer med målet, lægger den til rette. Det skulle måske ikke have gjort. Det tager meget til i det åbne spil. Scholz. Paulinho. Kommer helt klart mest fra Midtjyllands venstre side. Med Paulinho og Pione Sisto. Ja, Kuhls er også længere tilbage. Ikke mindst lige nu, han kommer helt. Ja, Svetchenko har skubbet holdet en lille smule frem, Brøndby. Paulinho, der er inde og laver nogle frispark. Vi er også fløjtet her med dommer Jakob Kelitz. Og drejer til Gabar, det er så Midtjylland, der smider en stor mulighed væk her. Kæmpe mulighed til FC Midtjylland. Ja, den er ikke død endnu. Men Børkaj kan ligge der, men han må ikke miste bolden. Ej. Han kan ligge derinde og styre, men han må ikke miste den, og han har ellers tid på den. Mone Sisto vinder. Frisparket her. Max Søder afviser den igen. Så er Gustav Isaksen, der gør. Så klar til at komme ind hos FC Midtjylland lige om lidt. Hvad med her? Svæbe farvevist. Jachenko passes. Her. Og der er deres mulighed at spille ned i der for Ure. Og så er det den anden vej. Det kører frem og tilbage nu, indlægget fra Paulinho mod Kabar. Hold løftet ben, frispark til Kevin Mensah. Vi er kommet tilbage for en lidt forlænget ferie og noget corona, så skal en energi derind. Nu forsøger vi lige med en lidt væver typer deroppe og prøver at få dem ud at løbe lidt. Og så, hvis det ikke går, så ser vi nok snart den. Vores tyske ven herude på banen også, så ja. Det er godt hug, der kommer, og står vi mulighed, og kan ikke holde den derinde! Svæbe, og så er det netop indskiftet! Det har været en rigtig god periode, de har haft Brøndby. Alt, hvor man kan se Onyeka, ofte ham, men også andre spillere går op og lukker ned for Børkaj, og det kan godt være, at han har haft et par dårlige boldberøringer, men hvis de helt holder ham ude af spillet, FC Midtjylland, så sænker du tempoet hos Brøndby. Nu er noget frispark til Scholz, Ivanda, lægger ned, Børkaj kommer ind og bryder spillet. Og vi er gået tæt nu. Linjo der kommer godt på tværs. Plads her til Børkaj. Det er en god bold i dybden her. God mulighed. Fandrup driver det frem. Og smider det væk. Og der er smuglet her for
Det gør jeg og Martin Reto. I diskuterer en masse herude på Brøndby-pinken. Hvad er planerne for det resterende del af kampen? Ja, vi kommer til at lave en formationsændring nu her, som er lidt mere offensiv. Og den triller i mål. Vi har været inden på stregen. Den skal han ud til. Svend. Indlægget fra Bjur. Afvist i første omgang. Og Bilde bare losser den væk. Ja, vi taler så tit om de her talkombinationer, ikke? Hvad betyder det egentlig? Men det der kan ske med Brøndby spil, det er selvfølgelig, at de har bredden op foran. Altså, de har to, der... Trækker lidt tempo ud af kampen her i FC Midtjylland. Sevin med så gode ting til jer, blandt andet selvfølgelig det her vanvittige drama, der udspillede sig inde i parken tidligere på dagen, hvor FC København fik udlignet på straffespark, efter kampen faktisk var fløjtet af. AGF var foran med 3-2, og så fik FC København et straffespark, hvor de så udlignede med 3-3-kamp inde i parken. Topkampen, som jo slet ikke er færdig endnu. Lindstrøm. Og forbi, det er godt trækket af Lindstrøm. Og så Paulinho laver et klart frispark. Lugter også af et gult kort, synes jeg. Ja, det er der vist ingen tvivl om. Det får han også. Der ser du også, hvor eksplosiv han er, Lindstrøm, ikke? Altså, han tager det her træk. Det er jo egentlig til at læse. 2 minutter fra FC Midtjylland overtager førstepladsen i Superligaen. Drejer. Michael Ure, store chance. Hedlund alene med målmanden. Bjur har haft et par stykker. Hedlund, hvor han glider ind i boldens bane her til i anden halvleg.